Goddag, Kak. Det er nu tid til, at du får feedback på din opgave 3, hvor du har beskæftiget dig med kulturens indflydelse eller en betydning for kommunikationen og den kommunikation, som officeren præsterer i forbindelse med internationale engagementer og arbejde i internationale stabe. Og mig og Dorte har kigget på din opgave, og vi vil om et øjeblik gennemgå den i en samtaleform, og i den forbindelse skal jeg huske at sige til dig, at vi tager ikke fat på alle ting. Vi tager fat på nogle udvalgte ting, som vi mener er der, hvor der ligger den største mulighed for, at du kan lære noget gemt. Og vi vil eventuelt undervejs lige stoppe vores talestrøm og give dig et spørgsmål, og så har du jo mulighed for at stoppe videoen og benchmarke dig selv i forhold til, om du synes, du kan komme op med et pålideligt svar. Og det handler jo om i sidste ende, at bliver det her noget, som du skal beskæftige dig med i en eksamenssamtale, så er det jo meget rart at være lidt forberedt på, at vi kunne finde på at spørge. Så når det er sagt, så slår lyttebøfferne ud, og så de næste 10-12. Ja, nu må vi se, hvor lang tid det bliver. Så vil vi kigge på den her opgave. Cirka 10 minutter, tror vi. Ja. Yes. Ja, altså generelt synes jeg, det er en god opgave. Jeg synes, der er rigtig mange gode ting i den. Jeg synes også, at du har gjort... Altså det er helt klart, at du har forsøgt at bruge den teori, vi har givet dig i det meget korte undervisningsforløb, vi har haft på nogle eksempler. Og det synes jeg er godt. Men der er en ting, jeg godt kunne tænke mig, at du overvejede, og det var de 3 nedslag i forskellige kulturer, du starter med. Hvad er det egentlig? Altså, hvad er det udtryk for det her? Altså de her sådan meget generelle udsagn omkring kultur. Vi snakker om det her med generaliseringer, og generaliseringer kan være gode, men er der en bagside ved at tage udgangspunkt i for eksempel det her med, at man ikke må vise sine fodsåler i nogle arabiske kulturer? Man kunne også sige, hvor vigtigt er det egentlig, hvis man har et samarbejde med nogen, at man husker det? Kunne det også tænkes, at den person, man samarbejder med, godt er klar over, at man kommer fra en anden kultur, og derfor bliver det mindre vigtigt. Der er også noget tilpasning den anden vej fra. Så det synes jeg, du skal overveje, for du får faktisk startet med noget, hvor jeg tænker, jeg tænkte, at jeg læste, shit. Er det han tænker, kultur er? Så kig lige på dem igen, det vil jeg, hvad synes jeg er god. Fordi du siger jo selv efterfølgende, at det her med kultur og de der diplomatic skills, de skal demonstreres med finesse. Og hvor jeg sådan så tænker, hvad må han mener med finesse, det kan du prøve at overveje. Det jeg tænker, det kan handle om, eller det hvor man kan lave en sondring, det er jo omkring det her med, om kulturforståelse skal brækkes ned i nogle redskaber, nogle tommelfingerregler, du skal aldrig sætte fødderne op for andre, eller der i virkeligheden, og det er jo nok i virkeligheden også vores intention, at det hos jer skal integreres som et mindset. Altså nogle, hvad skal man sige, en optik, som man kigger på verden med henblik på, at det jo helst ikke skulle blive sådan, at man sådan helt instrumentelt og uautentisk begynder at følge nogle regler, man har læst i en brochure om, hvordan man agerer i arabiske lande, og så derigennem tror, at man har... At så er den ged barberet. Jeg tænker lidt på det interview, vi havde med Lars Stockholm her i forgårs, ikke? Hvor han sagde, jamen jeg satte mig jo ned og drak te, som jeg skulle, og alligevel blev det besværligt. Ikke? Det var som om, at han havde læst en brochure, at han skulle bare tage 10 minutters te, og så skulle tingene nok gå. Ja, ikke? Ja. Og det er også det her med fodsålerne, man hører også folk, der kommer hjem fra Afghanistan og afholder shura, og siger, det husker vi selvfølgelig på, men de var skidelige glade, fordi der har været mennesker fra andre kulturer, siden russerne var i Afghanistan. Så de er udmærket godt klar over. Så det er ikke gjort med det. Det er ikke gjort med det. Det er virkelig måske det, der er hovedpunkten. Ikke? Og man kan jo sige, at noget af det, man kan få ud af teorien, det er en hypotese omkring, hvordan kan den her kultur have afsmitning på de menneskers adfærd. Når nu jeg møder dem. Og så leder man måske i virkeligheden efter at få bekræftet eller afkræftet sin hypotese, snarere end at man har det der laminerede kort liggende i lovlommen, så man kan tage ud og sige, det må jeg ikke, og jeg skal så gøre sådan, når jeg møder en kvinde, osv. Jeg vil så sige, senere i opgaven bliver det også tydeligt, at du har en, hvad skal man sige, en noget mere kompleks forståelse af det her. Men før vi lige går videre til det, så var der en ting, jeg opholdt mig lidt ved. Du skriver midt på side 1. In order to do this efficiently, you need to understand the culture and background of your fellow officer. Det er efter du har
corneret, at du ligesom har identificeret kerneudfordringen i NATO, nemlig det her med achieving consensus via compromise. Jeg synes, det er rigtig godt, at du har den forståelse, at det er virkelig kerneudfordringen, og det er i også, hvor vigtig kultur bliver. Det, jeg sætter spørgsmålstegn ved, det er, kan du i virkeligheden det? Altså, kan du i virkeligheden forstå en anden kultur? Og hvilke forbehold kunne man have for det? Det er virkelig, det er jo man siger, det er et åbent spørgsmål. Det er også en potentiel kritik af nogle af de her kulturteorier, der forsøger at, Hofstede på den måske lidt mere primitiv facon at identificere 5 kategorier og sige, når vi så har identificeret de 5 kategorier, så har vi forstået den her kultur. Ja. Som vi lidt snakker om i undervisningen, der er altid rigtig mange lag til stede, og du kommer jo faktisk også ind på det afslutningsvis, når du peger på, at noget af det, der kan være måske i virkeligheden er aller sværest at forstå, det er ens nabo, nemlig hæren. Ikke? Og det var sådan en aha-oplevelse, som vi begge to egentlig godt kunne genkende, men som jo netop viser, hvor kompleks og hvor mange lag, der i virkeligheden kan være i forbindelse med kulturforståelse. Ja, det er dem tættest på os i virkeligheden måske kan være problematisk at forstå. Der er en stærk organisationskultur, hvor man ikke deler de samme forforståelser. Det synes jeg også var rigtig godt, og det er, og der synes jeg også, du får brugt Hofstede, og det gælder forklaringskraft i virkeligheden. Der kan du måske sige, at måske ligger de et andet sted på nogle af de her spektre, og det kan måske være med til at forklare, hvorfor vi nogle gange oplever nogle clashes eller nogle forskelle. Du har også et eksempel, hvor et samarbejde med italienerne, hvor du snakker om det med en loose briefing, altså hvor du har en forforståelse eller en oplevelse af, at det her er mindre konkret, og du kan blive usikker på, har vi egentlig overhovedet alle sammen forstået det her? Og det er jo et super godt eksempel på det her med high og low context kommunikation, fordi jeg forestiller mig ikke, at man kan have nogen flyvende op i luften i noget som helst land, der ikke har forstået, hvad der foregår. Men vores oplevelse af, at kommunikationen bliver usikker eller ikke konkret nok, kan jo gøre en hel masse med den måde, vi oplever. Det der i virkeligheden også kunne være interessant med det eksempel, at høre dig lidt om, det var, gik flyvningen så godt? Havde de, lykkedes det alligevel, fordi fordi du har jo selv konklusion, du siger, this is an example of high context culture compared to our own low context culture. Men selv i high context culture kan de altså godt finde ud af at flyve jetjagere, ikke? I komplekse scenarier. Så det er jo også nogle gange den der udfordring af, der er ikke kun én vej at gøre tingene på, ikke? Så har du, så har jeg bare skrevet spændende omkring det der sidste eksempel omkring the Danish Army, og dine hypoteser omkring, om de vil score højt eller lavt på Hofstedes power dimensions, synes jeg, at du skal kaste dig over og afprøve på et tidspunkt, når du skal lave MMS eller et eller andet, ikke? Fordi det er jo et oplagt lille empirisk projekt der. Bestemt. Helt sikkert. Er der ellers noget, vi har at sige til den her? Nej, altså jeg vil sige, at fra sådan mere et kommunikativt perspektiv, så kunne jeg godt ønske måske en konklusion på, altså så du så samlet lidt op på nogle af de ting, du snakker om. Jeg savner lige en opsamling, slutter lidt abrupt. Ja. Kunne det være, at du lige pludselig skulle noget andet eller sådan noget? Jeg får også en tanke. Ja, men det mangler man i hvert fald som læser, at man lige får samlet tråden sammen. Ja. Og det er også interessant, fordi du har jo nogle personlige eksempler, som du gør dig nogle refleksioner over. Så hvad tænker du egentlig, du kan sige nu? Altså er der en ny erfaring, eller kan du lave en hypotese, eller whatever? Ja. Det bliver man lidt interesseret i. Hvor har det bragt dig hen? Ja. At få den her viden. Dels oplevelserne i Bruxelles, dels den her teori. Ja. Godt. Ja. Jamen, fortsat. God dag.